Goddag og velkommen til. Da. Og i dag skal vi have besøg af Bo, som der står for lort. Og hvad skal du fortælle til i dag, Bo? Jamen, jeg vil gerne fortælle noget om lort. Og 2 sekunder. 2 sekunder. Vi hører lige lidt af en sang. Lort, det er sådan noget, der kommer ud af numsen på folk. Andet? Det kommer også ud af numsen på dyr. Okay. Og fluer elsker det. Okay. Det var dig. Ja. Så er der ikke mere at fortælle. Nu skal vi lige se vores dans. Aha. Nå, nu skal vi ses, Bo. Farvel, Bo. Ja, vi ses. Nu skal du lige gå væk med det der. Okay, Hej. Vi skal have besøg den næste dreng. Kun den ene. Goddag. Sæt dig her. Imens hører vi din musik. Vi ses, folk. Fokus. Godt. Goddag. Goddag. Hvad hedder du? Karl. Karl. Hvad skal du fortælle os i dag? Bøsse Karl. Karl, ja. Hvad skal du kalde os? Jeg skal fortælle om nisser. Om nisser. Hvad er nisser? Det er sådan nogle, som går med sådan en hue. En hue. Eller andet. Går de med andet? Og de er andet? meget små. Har de sådan nogle der på? Ja. Jeg ved mit klaver. Okay. Skal du med at fortælle mere? Ja, jeg er bøsse. Er det Bøsse? Var du med i den der parade i går? Ja. Okay. Parade. Vandt du? Ja. Nå, okay. Skal vi danse? 3, 2, 1, nu! Das war Spielverstehst. Aha. This is what you got to know. Tusind tak, Bøsse Karl. Farvel. Så skal vi have den tredje gæst ind. Og imens vi lige venter på den tredje gæst, så hører vi sgu lige noget musik. Blood and gold didn't show. Goddag. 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 Hvad hedder du? Pude Karl. Pude Karl? Ja. Den hedder Bøsse Karl. Men okay, så hedder jeg Pude Bent. Pudbent. Pudbent. Nej, det er først næste show. Pudbent. Okay, Pudbent, hvad skal du fortælle os i dag om i dag? Jeg vil gerne fortælle lidt om Pepsi Max. Pepsi Max? Hvad er Pepsi Max? Det er en drik. Er det en god drik? Nej, det smager faktisk af helvedes til. Nå, Cola er meget bedre. okay. Pepsi Max er jo også en form for cola. Det er bare ikke... Altså Coca-Cola, altså ligesom Coca-Cola, det er med kokain. Ikke? Coca-Cola. Jeg skulle nok hellere hedde Kloge Bent, var. Hvorfor har du en pude for hovedet? Det er fordi, jeg hedder Pude Bent. Men må vi ikke sige dit ansigt? Nej, det er simpelthen for dumt. Nå, okay. Skal vi lige danse lidt? Ja. Da. Jeg kunne ikke have sagt det meget bedre selv. Her slutter vi af fra da. Pude Bent! Hej.